Prøv bare. Ej, det kan jeg slet ikke. Kom nu igen. Det vil sige, skal jeg vride lidt, eller hvad skal man? Jamen, prøv at kigge. Det er svært at sige. Jeg kan jo ikke selv ramme den. Det kan jeg jo heller ikke. Du løfter kroppen jo. Det var ikke en fejl. Ej, det vil jeg